den sønderjyske modstandskamp under 2. verdenskrig, oberst Paludan Møllers heroiske kamp mod overmagten. Forhenværende museumschef med Nationalmuseet og leder af Frøslevlejrens Museum, Henrik Skov Christensen, fortæller om den sønderjyske modstandskamp under 2. verdenskrig, og det gør han med udgangspunkt i, hvordan den sønderjyske krigshelt oberst Paludan Møller fra Gråsten med en sidste heroisk indsats, ene mand, tog kampen op mod overmagten. Vi bringer to tv-foredrag med Henrik Skov Christensen fra Frøslevlejrens Museum. Han fortæller om den sønderjyske modstandskamp under 2. verdenskrig, og det gør han med udgangspunkt i, hvordan den sønderjyske krigshelt, oberst Paludan Møller fra Gråsten, tog kampen op. Han var alene mod overmagten og omkom den 26. maj 1944. Klokken 5 om morgenen den 26. maj 1944 mødte det tyske sikkerhedspoliti op ved chefen for grænsedarmeriet, oberst Paludan Møllers embedsbolig her i Gråsten på Slotsbakken. Deres opdrag var at arrestere obersten på grund af hans deltagelse i illegalt arbejde. Men Paludan Møller, han havde på forhånd besluttet sig for, at han ikke ville lade sig arrestere af tyskerne. Så han satte sig til modværge, da tyskerne mødte op. De trak sig tilbage på sikker afstand. Efter at Paludan Møllers hustru og hjemmeboende datter var bragt ud af boligen ved den lokale pastor Witts mellemkomst, og efter at Witt havde lyst velsignelsen over obersten, ja, så udkæmpede han en 3 timer lang ildkamp mod en talrig tysk politikommando. Efter hvad vi ved, så blev 3 tyskere dræbt og en 4-5 såret under den her ildkamp. Men udfaldet var selvfølgelig givet på forhånd. Oberst Paludan Møller omkom i embedsboligen, som til sidst var helt omspændt af flammer. Og vi kan se her embedsboligen efter kampen. Altså huset er jo nærmest nedbrændt, og her et værelse inden for huset. Helt præcis, hvordan Paludan Møller omkom, det ved vi ikke. Men vi har en beretning om aktionens forløb fra den tyske gestapomand, som stod i spidsen for aktionen. Hans navn var Naujok, og han var chef for det tyske sikkerhedspoliti, den afsendstelle, som det tyske sikkerhedspoliti havde på Staldgården i Kolding. Og efter krigen, der forklarede Naujok som følger. Efter at jeg sammen med 2 kammerater gennem et vindue var trængt ind i huset, blev vi straks indviklet i ildkamp med obersten. Han åbnede ild og skød på os med en karabin, mens jeg var udstyret med en maskinpistol med 60 skud. Obersten skød på os fra første etage og havde søgt dækning bag skorstenen. Da jeg havde mistet en af mine folk og havde skudt mine 2 magasiner med de 60 skud tomme, gav jeg ordre til tilbagetrækning. Udenfor kom nu pastor Witt hen til mig og bad mig om at måtte hente kvinderne ud af huset. De havde indtil nu siddet i kælderen. Sikkerhedsdienstlederen Kønert fra Åbenrå forlangte af mig, at jeg skulle lade kvinderne blive i huset, indtil obersten havde overgivet sig. Jeg sagde til Kønert, at jeg ikke førte krig mod kvinder og børn, og gav pastor Witz tilladelse til at hente kvinderne. Samtidig bad jeg ham overtale obersten til at overgive sig, gav ham altså en sidste chance. Dette ville han ikke, og derfor måtte kampen fortsætte. Jeg udstyrede mig med en anden maskinpistol og 2 nye magasiner, og trængt sammen med 3 kammerater, der havde meldt sig frivilligt atter ind i huset, denne gang fra bagsiden gennem køkkenet. Obersten kom frem fra sin dækning, mens jeg skød et helt magasins 30 skud imod obersten, der nu stod helt uden dækning. Mindst 20 skud nåede deres mål, og jeg så obersten falde forover og blive liggende livløs. Og Naujok slutter sin beretning. Jeg beklager, at det endte således for obersten, men jeg kunne ikke handle anderledes og er mig ingen skyld bevidst. Jeg havde ordre til at anholde obersten og måtte udføre denne ordre. Jeg tror, at enhver anden i mit sted havde måtte handle lige sådan. Hermed slutter jeg min beretning og håber hermed at have vist ham,
altså Paludan Müller, den sidste store tjeneste og har givet ham den ære og berømmelse, som han fortjener som en tapper officer. Det var altså Naujoks beretning efter krigen om tildragelsen. Vi kan selvfølgelig ikke vide, hvor meget Naujok besmykker sine handlinger og sine motiver i den her beretning, som han faktisk sendte til pastor Witt her i Gråsten efter krigen. Oberstens kamp mod overmagten gjorde et dybt indtryk, både i lokalbefolkningen her, men også i landet som helhed. I den illegale presse blev han holdt op som et eksempel til efterfølgelse, nogenlunde på samme måde som den myrdede Vedersøpræst Kai Munk. Og Paludan Müllers ensomme, heroiske kamp mod overmagten, den fik nærmest mytisk status i befolkningen. Her i Gråsten, der var folk vrede og chokerede over de voldsomme begivenheder. Og allerede samme dag, altså den 26. maj, der lukkede så godt som alle forretninger og virksomheder i byen, og mange flag blev sat på halv stang. Lederen af det tyske sikkerhedsdienst i Åbenrå, Könert, krævede af politimester Bjerre her i Gråsten, at forretninger og virksomheder straks blev genåbnet, og navnene på initiativtagerne til strejken fremskaffet og udleveret til den tyske sikkerhedstjeneste. I modsat fald, så truede han med at sætte Gråsten under militær belejring. Så galt gik det ikke, blandt andet på grund af modererende kræfter på tysk side, som greb ind. Og til dem, der hørte bysbarnet og vel nærmest naboen, det tyske mindretalsfører, dyrlæge Jens Møller. At Paludan Müllers død vakte meget stærke følelser, det kommer blandt andet til udtryk i en beretning fra 1947, hvor pastor Wanke i Ullerup beskriver den voldsomme hændelse og omstændighederne ved den. Og jeg citerer. Med søndag den 21. maj 1944 overtog jeg igen betjeningen af embedet, og fredagen derefter fandt mordbranden sted på oberst Paludan Müller i Gråsten. En rystelse af afsky greb alle. Da jeg om lørdagen forberedte min pinseprædiken til næste dag, kom min fætter fra Gråsten og fortalte mig som øjenvidne, hvad der var sket. Det fik uundgåeligt indflydelse på gudstjenesten og begivenhedernes gang pinsedag. Gudstjenesten var stærkt besøgt, blandt andet også af en del af de mest hårdnakkede nazister. I teksten hed det, der som I elsker mig, der hold mine befalinger, og den som har mine befalinger og holder dem, han er den, som elsker mig. Dertil sagde jeg, dette betyder selvfølgelig krav til os om, at der skal være overensstemmelse mellem vores påståede kristendom og vores gerninger og sympatier. Man kan, for at anføre et fatteligt eksempel, ikke være forbryder eller sympatisere med voldsmænd og mordbrændere, og samtidig hævde at være en god kristen og Jesu ven. I kirkebønnen bad jeg dernæst under åndeløs stilhed og med navns nævnelse for fru oberstinde Paludan Müller og deres børn, takkede Gud for det lysende eksempel på sand dansk kristen mod, som deres tapre far havde givet, og at vi alle med dem måtte styrkes i en uforfærdet tro på sejr og oprejsning for sandhed og ret. Citat slut. Det var altså virkelig stærke sager til en højmesse i en dansk folkekirke, hvor herrens år 1944. Og da Wanke samme eftermiddag også rage alvorligt uklar med et bryllupsselskab, hvor brudgommens bror mødte op i kirken i SS-uniform, så måtte han omgående gå under jorden for først at vende tilbage til sit embede efter befrielsen. Pastor Wanke, han var allerede tidligere på grund af sine kompromilløse holdninger gerådet i et stærkt modsætningsforhold til både de danske nazister og det tyske mindretal, som faktisk i 1943 havde krævet Wanke fjernet helt fra grænselandet, altså det tyske mindretal. Wanke og Paludan Müller, de havde tilsyneladende en del til fælles, både politisk, men ikke mindst temperamentsmæssigt. Men skal vi nu tage den almindelige befolknings stærke reaktion på drabet på Paludan Müller som udtryk for, at man i almindelighed var enig i hans kompromilløse og aktivistiske holdninger til både den tyske besættelsesmagt og til de danske myndigheders såkaldte samarbejdspolitik? Så det vil jeg forsøge at indkredse i det følgende. Og hvad var oberst Paludan Müller i grunden for en person?
Ja, Svend Bartholin Paludan Müller, han var født i 1885 i Mou i Nordjylland, og han voksede op i et præstehjem i Snesere på Sjælland. Som ung indledte han en officerskarriere, men efter hærreduktionen i 1922, så overgik han til reserven og havde i en årrække civilt arbejde. I 1933 blev han næstkommanderende ved Grænsegendarmeriet, og i 1934 blev han udnævnt til chef for Grænsegendarmeriet med rang af oberst. Paludan Müller var stærkt nationalt indstillet, men en udpræget modstander af fascismen. Det, parret med en usædvanlig princip og viljefasthed, for ikke at sige stædighed, det bragte ham tit på kollisionskurs med sine politiske forsatte. Første gang i 1935, da han offentligt kritiserede det fascistiske Italiens overfald på det lille afrikanske land, Abessinien. Den 9. april 1940, hvor den danske regering gik ind på de tyske krav efter kortvarige træfninger i Sønderjylland, følte Paludan Müller som en personlig og en national ydmygelse. Men næsten værre var den danske regerings efterfølgende politik, den politik, vi i dag kalder for samarbejdspolitikken. Ganske vist så efterkom han i det daglige sin forsættes ordre og samarbejde for eksempel med den tyske grænsebevogtningstjeneste. Men da det danske politi i 1941 bad Grænsegendarmeriet om at medvirke i jagten på nedstyrte allierede flyvere, så afviste han det kategorisk. Der gik altså hans grænse for samarbejde. Også ved et par andre lejligheder kom den temperamentsfulde chef for Grænsegendarmeriet i karambolage med centraladministrationens og samarbejdspolitikkens lokale repræsentanter her i Sønderjylland. Og kulminationen den kom i forbindelse med markeringen af Tønder Bys 700-års dag den 5. august 1943. Under en reception, hvor blandt andre indenrigsminister, den radikale Jørgen Jørgensen, hans departementschef og de fremmeste lokale repræsentanter for centraladministrationen, de lokale borgmestre og ledende repræsentanter for det tyske mindretal deltog, fik Paludan Müller simpelthen nok af de svulstige skåltaler om det fremragende dansk-tyske samarbejde. Han rejste sig simpelthen op og undsagde kort, men fyndigt, de her mange skåltaler. Han sagde simpelthen rent ud, at den tyske besættelse af Danmark havde forpestet forholdet mellem de to lande i al overskuelig fremtid. Bagefter var der bestræbelser på at få Paludan Müller fjernet fra posten som chef for Grænsegendarmeriet. For eksempel blev hans sag taget op på et ministermøde den 17. august 1943. Men her blev man enige om ikke at foretage sig yderligere end den tjenestlige irettesættelse, han allerede havde fået. Man var simpelthen bange for at gøre ham til martyr. Få dage senere, den 29. august 1943, der brød den såkaldte samarbejdspolitik sammen officielt. Regeringen ophørte med at fungere, og tyskerne overfaldt resterne af den danske hær og flåde og indførte militær undtagelsestilstand. Den 29. august 1943 er blevet opfattet og fremstillet som den dag, hvor danskerne fik såkaldt rene linjer, og at der herefter faktisk herskede en slags krigstilstand mellem Danmark og Tyskland. Der er ingen som helst tvivl om, at det var en glædens dag for oberst Paludan Müller. Derimod er det stærkt tvivlsomt, om glæden ved samarbejdspolitikens fald var sådan særlig udbredt her i Sønderjylland. Sønderjylland var formentlig den landsdel i Danmark, hvor opbakningen til samarbejdspolitikken havde været stærkest. Og hvorfor nu det? Jo, fordi sønderjyderne betragtede samarbejdspolitikken som et værn mod en grænseflytning. Og for at belyse det nærmere, så må vi tilbage til den 9. april 1940. Som I ved, så rykkede tyskerne over grænsen tidligere om morgenen kl. 4. Samtidig med det, så mødte den tyske gesandt i Danmark op hos den danske udenrigsminister Munk. Og her afleverede han et memorandum til den danske regering. Det her tyske memorandum, eller rettere ultimatum, var et besynderligt dokument. Hovedkravet i det var, at Danmark
omgående indstillede enhver modstand mod den tyske besættelse, som blev fremstillet som en tysk beskyttelse af Danmark. I det tyske memorandum blev det formuleret på følgende måde, jeg citerer. Rigsregeringen, altså den tyske, har derfor fra og med i dag indledt visse militære operationer, der vil føre til besættelse af strategisk vigtige punkter på dansk statsområde. Rigsregeringen overtager dermed, så længe denne krig varer, beskyttelsen af kongeriget Danmark. De tyske tropper betræder derfor ikke dansk jord i fjendtligt øje med. De tyske militære operationer har udelukkende det formål at sikre Norden mod engelsk-franske styrkers planlagte besættelse af norske støttepunkter. Og videre hedder det i det her tyske memorandum, som jo også var et stykke propaganda. Rigsregeringen forventer derfor, at den kongelige danske regering og det danske folk ser med forståelse på den tyske aktion og ikke yder nogen som helst modstand imod den. Enhver modstand ville og måtte med alle midler blive brudt af de indsatte tyske stridskræfter og ville derfor kun føre til unødvendig blodsudgydelse. Til gengæld så forsikrede memorandumet om, at Tyskland ikke havde til hensigt at antaste Danmarks territoriale integritet og politiske uafhængighed, som det hedder i memorandumet. Alt i alt så må man jo konstatere, at memorandumets udlægning af de faktiske forhold og begivenheder var sårejendommelig. Her i Sønderjylland var der i hvert fald ingen, som kunne være i tvivl om, at den tyske indmarch havde været alt andet end fredelig. Der var flere voldsomme træfninger, og 13 danske soldater mistede livet. Men den danske regering valgte at gå ind på de tyske krav i et forsøg på at holde tyskerne fast på løfterne i det her memorandum. At det så skete under udtrykkelig protest, det ændrede principielt ikke på sagen. Med tyske bombefly hængende over København, gav man de danske styrker ordre om at indstille kampene. Og dermed så var den linje, der førte Danmark ind i en samarbejdspolitik over for Tyskland, blev til, eller måske mere præcist, man fortsat mellemkrigstidens tilpasningspolitik over for Tyskland, bare under nye former. Den danske accept af det tyske memorandum den 9. april betød, at tyskerne aldrig opbyggede en egen forvaltning her i Danmark, modsat i alle andre tysk besatte lande i Europa. Og da Danmark formelt set blev betragtet som et selvstændigt, neutralt land, som overhovedet ikke var i krig med Tyskland, ja, så blev de dansk-tyske forhold efter den 9. april 1940 fortsat ordnet gennem de to landes udenrigsministerier, fuldstændig som under normale forhold. Den danske konge, rigsdag, civile og militære myndigheder, ja, de fortsatte med at fungere, om end med begrænsninger, som så blev værre, som tiden gik. Men man må konstatere, at især i de tre første besættelsesår, der var tingenes tilstand i Danmark nærmest unormalt normale, den tyske besættelse taget i betragtning. Danmark blev et såkaldt Sonderfall i det tysk besatte Europa. Men selvfølgelig var dansk politisk uafhængighed en ren illusion med tyske besættelsestropper i landet. Det siger sig selv. Der var tale om en tvangssituation. Når den danske regering valgte at gå ind på de tyske krav den 9. april 1940, så er det min opfattelse, at det tyske løfte om territorial integritet en meget, meget væsentlig årsag. I den vending lå nemlig et tysk løfte om at respektere den eksisterende dansk-tyske grænse. Og det løfte betragtede den danske regering uden tvivl som en stor gevinst. Et løfte, man ville gøre alt for at holde tyskerne fast på. Og her har de historiske erfaringer vejet meget tungt hos de danske beslutningstagere den 9. april om morgenen. Og hvor i bestod de erfaringer? Jo, først og fremmest det nationale traume Slesvig under tysk herredømme fra 1864 til 1920, med ca. 6.000 faldende dansksindede under 1. verdenskrig til følge, altså i tysk tjeneste. Nordslesvigs genforening med Danmark som følge af Versailles-traktaten, en traktat, hvis grænsedragning af Tyskland vel og mærke aldrig anerkendte, og som efterlod et tysk mindretal i Nordslesvig, det vi i dag kalder Sønderjylland.
Især efter den nazistiske magtovertagelse i Tyskland i 1933 blev en revision af Versaillesfredens grænser et vigtigt mål i tysk udenrigspolitik og stod helt centralt i den tyske og nazistiske propaganda og agitation. I lighed med andre tyske mindretal i Europa, som var opstået med Versaillesfredens grænsedragninger, blev mindretallet her i Nordslesvig nazificeret, og det drejede sig om ca. 25.000-30.000 medlemmer af det her mindretal. Og mindretallets alt overskyggende politiske mål, det var en grænserevision. At grænsen blev flyttet tilbage til Kongeåen, og det agiterede man meget aggressivt for. Ved folketingsvalget i 1939, i april 39, der blev mindretallets fører Jens Møller valgt til Folketinget under paroler som Wir wollen heim ins Reich og Führer mach uns frei, altså han anråber Hitler om, at han skal befri dem fra de her danskere. Vi ser her Jens Møller, hvor han taler ved partidagen i 38. Jeg altid synes, han minder lidt om Mussolini. I maj 1939, der indgik Danmark og Tyskland en ikke-angrebspagt, og i oktober samme år, altså bare en måned efter 2. verdenskrig var brudt ud, der udtalte Hitler offentligt, at han ikke ville gøre territoriale krav gældende over for Danmark. Ikke desto mindre, så var Tysklands generelle grænserevisionspolitik, og ikke mindst de nationale spændinger, som det tyske mindretals paroler skabt her i grænselandet, en kilde til evig dansk bekymring. Groft sagt kan man vel koge mellemkrigstidens danske udenrigs- og sikkerhedsmæssige problemer ned til tre, nemlig 1. Tyskland, 2. Tyskland og 3. Tyskland. Og her stod grænseproblematikken fuldstændig i forgrunden. Det tyske overfald den 9. april 1940, som jo var et klart brud på ikke-angrebspagten fra maj 39, kunne kun anskueliggøre for den danske regering, at Hitlers forsikringer, ja dem kunne man ikke tage for pålydende. Alligevel så regeringen altså ingen anden udvej den 9. april end nok en gang at indgå en tvivlsom overenskomst med Hitler-Tyskland, blandt andet i et forsøg på at fastholde dem på løftet om territorial integritet. I hører jo også det begreb nu om dage over ved Ukraine, ikke? Lige pludselig er det her begreb altså kommet op igen i den internationale politik. Det er jo interessant, at det løfte, der ligger i det tyske memorandum den 9. april, det var faktisk det tætteste, man kom på en anerkendelse fra tysk side af grænsens af 1920-grænsen. Så der har man altså hugget til fra dansk side. Den tyske indmarch den 9. april 1940 chokerede den danske befolkning i Sønderjylland. Man frygtede det værste. Ja, hvordan kunne man andet, når man havde set, hvordan Hitler havde annekteret Sudeterområdet, Østrig, Danzig og Memelområdet? Omvendt så var stemningen nærmest euforisk i det tyske mindretal. Og der forekom episoder, som måtte tage sig ud som det rene landsforræderi i den danske flertalsbefolknings øjne. For eksempel blev de tyske tropper hilst begejstret velkomne og hejlende hjemmetyskere, og der blev hejst hagekorsflag på mindretalsbygninger, ja endda på offentlige bygninger, tiltvang man sig adgang og hejst hagekorsflag. Her ser vi, hvordan tyske tropper marcherer ind i Åbenrå. Det giver jo mindelser om indmarschen i Sudeterland, det her. Sudeterland, det ligger i det nuværende Tjekkiet. Her ser vi partispidser fra det tyske mindretals naziparti der, som har en fanekommando i spidsen for tyske infanterister ind gennem Åbenrå den 9. april. Der går de to herrer, der går i spidsen, så vidt jeg kan se, manden til venstre, det er Jeb Schmidt, Asmussen Schmidt op for Lloyd, og ham den anden, det er Korch, Otto Korch, begge to fremtrædende nazister i mindretallet. Og her ser vi et hagekorsflag. Man har tiltvunget sig adgang til Kristkirken i Tønder og har hængt hagekorsflaget op der. Men den 12. april, altså bare 3 dage efter den tyske besættelse, der ankom en udsending fra det tyske udenrigsministerium i Berlin til Åbenrå, hvor han afleverede et direktiv, som man må sige tog luften ud af mindretallets forhåbninger. I det her direktiv, der gjorde Berlin mindretalsledelsen opmærksom på, at man den 9. april havde tilsikret Danmark, der har vi den igen, territorial ukrænkelighed, altså territorial integritet,
og derfor så måtte mindretallet overhovedet ikke bringe spørgsmålet om grænsen på bane. Men forskellige begivenheder i sommeren 1940 gav det tyske mindretal nyt håb om en grænserevision. Først og fremmest den knusende tyske sejr over Holland, Belgien og Frankrig, som jo medførte, at to provinser, der var afstået fra Tyskland til Belgien ved Versailles-freden, blev genindlemmet i det tyske rige. Og det samme gjorde jo Alsace-Lorraine i Frankrig, som nu kom til at hedde Elsass-Lothringen. Både Holland, Belgien og Frankrig havde afslået tyske tilbud, som det Danmark havde fået den 9. april. Det havde de afslået og havde valgt krigen i stedet for. Og det havde altså den konsekvens. De her grænserevisioner sydpå medførte en udbredt forventning i det tyske mindretal om, at Nordslesvig ville blive genindlemmet i Tyskland den 15. juni, det vil sige på 20-årsdagen for Nordslesvigs tilbagevenden til Danmark. Men igen skuffede Berlin mindretallets forventninger. Frustration blev imidlertid vendt til håb, da føreren Jens Møller på et møde i Tinglev den 16. juni mere end antydede, at tilhørende godt kunne begynde at anskaffe sig hagekorsflag til den 28. juni. Og det blev opfattet som et vink om, at der ville ske noget helt afgørende på den her dag, som jo til med var Versailles-dagen. Og derfor var der et stærkt røre i landsdelen. Der var for eksempel et livligt salg af hagekorsflag, som skulle veje på den store dag. Vi ser her en annonce fra den tyske avis, fra mindretallets avis, Clausen ude i Kastanjeallé. Hakenkreuz fahren auf Lager. Det er klart, det her det medførte jo stor ængstelse i den danske befolkning. Men den 25. juni gjorde Berlin det klart, at det var forbudt at flage med hagekorsflag. Man var simpelthen ikke interesseret i, at mindretallets forhåbninger skulle bringe samarbejdspolitikken i Danmark i fare. Tyskland havde en interesse i, at den fortsatte. Så i det forhold må man sige, at der var et udbredt interessesammenfald med den danske regering. Så det tyske mindretal blev holdt i stramme tøjler fra både rigstysk og fra dansk side. Tyskland havde bestemt ikke noget mod en grænserevision, men man var ikke villig til at betale en nævneværdig pris for den. Spørgsmål vi for eksempel kunne ordnes i forbindelse med den såkaldte nyordning af Europa. Og den holdning gjorde sig gældende besættelsen igennem, indtil de svindende udsigter til en tysk sejr simpelthen fik hele spørgsmålet til at gå i baggrunden. Men fra dansk side kunne man aldrig vise sig sikker på, at grænsespørgsmålet var lukket. Og den uforudsigelighed var omvendt det tyske mindretals håb. Mindretallet håbede, at offervilje, sådan som den især kom til udtryk gennem mindretallets frivillige fronttjeneste i primært Waffen SS, på sigt ville blive belønnet med den forjættede grænserevision. Vi ser her værvningen til Waffen SS, det er så tidligt som i november 1940, det er ud fra det tyske hus Deutsches Haus i Sønderborg i Haus Adelbert, og de personer, der står her, det er SK-folk, Schleswische Kameradschaft, det svarede til det rigstyske SA, altså partiets ideologiske kernetropper. Og det, at der foregår værvning til Waffen SS, det ser man af mottoet deroppe, unsere Ehre heißt Treue, det er Waffen SS' motto. Men altså, den dansk-tyske grænse blev liggende som den eneste tyske Versailles-grænse, blev den aldrig revideret. Og det er for mig helt oplagt, at det efter al sandsynlighed skyldes det tyske, at man accepterede det tyske memorandum den 9. april 1940, og så den deraf følgende samarbejdspolitik. Det her det er ikke rigtig noget, man har gået op i den rigshistoriske forskning. Derfor har vi jo lov til at gøre det her i Sønderjylland. Okay? Jeg vil nu kort skitsere hovedtrækkene i den danske åndelige oprustning over for tyskheden og presset mod grænsen. En oprustning, som oberst Paludan Müller uden tvivl har set med stor sympati på, men som han sikkert også har anset for utilstrækkelig i kampen mod Nazi-Tyskland. Straks efter den nazistiske magtovertagelse i Tyskland i 1933, der var der stiftet to slagkraftige organisationer mod det tyske mindretals grænseflytningskrav. Den ene var Grænsesognenes Danske Samfund med lokalforeninger i hvert sogn i den såkaldte truede firkant,
det vil sige området mellem Højer, Løgum Kloster, Åben Rå og Gråsten, og så en fælles organisation med direktør Martin Hammerich som formand. Danske Samfund havde som mål at få alle dansksindede i grænseområdet som medlemmer. Den anden store organisation, det var Det Unge Grænseværn, en overbygning på ungdomsorganisationer med Peter Markussen her fra Gråsten som ledende skikkelse for en betydelig kreds af meget aktivistiske unge. Den danske nationale front omfattede også dansksindede sønderjyske krigsdeltagere fra 1936 og Arbejdernes Sønderjyske Landsforening fra 1938. Og endelig så var der selvfølgelig også de gamle nationale foreninger, Sprogforeningen, Sønderjysk Skoleforening, der havde rent kulturelle opgaver, og så det såkaldte landeværnet, som gav lån til dansksindede landmænd i grænseområdet, simpelthen for at holde jorden på danske hænder, så at sige. Konfrontationen mellem dansk og tysk blev især skærpet op til folketingsvalget i april 39, hvor det tyske mindretal spillede på Hitlers udenrigspolitiske triumfer som oplæg til en grænseflytning mod nord. Som forberedelse til folketingsvalget i 39, der dannede man på dansk side et koordinerende organ med navnet Dansk Samråd. Dansk Samråd, det bestod af de danske og demokratiske sønderjyske rigsdagsmænd, formændene for de demokratiske partier i den sønderjyske amtskreds, de danske redaktører i landsdelen og endelig formændene for de nationale foreninger. Alle de her nævnte organisationer, organer og foreninger kom til at spille en meget væsentlig rolle efter den 9. april 1940. Især blev Danske Samfund en vigtig faktor i det nationale arbejde. I slutningen af april 1940, der udvidede Danske Samfund sit virke til hele landsdelen under navnet De Sønderjyske Danske Samfund. Medlemstallet var nu op på 63.000, og i de kommende år, der steg medlemstallet yderligere til næsten 80.000 i 1943. Danske Samfund blev dermed den største nationale forening nogensinde i grænselandet. Der var ganske enkelt tale om en masseorganisation. Og dermed så blev et vigtigt mål nået, nemlig at dokumentere danskhedens fortsatte dominans i Sønderjylland, hvis en grænseflytning skulle blive sat på dagsordenen. Danske Samfund udgjorde så at sige en daglig folkeafstemning. Den her nationale sindelagskamp, den her mobilisering, foregik stort set uhindret af den tyske besættelsesmagt. Og det skyldtes ganske enkelt 9. april-ordningen og den deraf følgende samarbejdspolitik. Der er ingen tvivl om, at de dansksindede sønderjyder følte sig midt i en modstandskamp, men altså en modstandskamp, som foregik inden for legalitetens grænser. I for eksempel Norge, hvor der var helt andre besættelsespolitiske forhold. Norge, det var jo et tysk rigskommissariat, altså et tysk administreret, med en nazistisk norsk lydregering. Der ville man simpelthen blive spærret inde, hvis man foretog sig sådan nogle handlinger, som man foretog helt legalt her i Danmark. For eksempel alsang, algang, så havde det bare været ind i Norge. Det var altså legalt her i Danmark, på grund af de specielle besættelsespolitiske forhold, vi havde i Danmark. Det var altså tilladt, simpelthen på grund af samarbejdspolitikken, selvom der var jo ingen, der kunne være i tvivl om, at de her aktiviteter havde brød mod tyskheden og mod Tyskland. Og som jeg nævnte tidligere, samarbejdspolitikken fik en helt særlig begrundelse i Sønderland, nemlig at værne den eksisterende grænse. Derfor så ville de sønderjyske samarbejdspolitikere for enhver pris undgå at fremprovokere en grænseflytning ved det, der i kong Christian den 10. proklamation af 9. april 1940 blev betegnet som uoverlagte handlinger og ytringer. Det havde kongen jo proklameret den 9. april. Som redaktør Adolf Svensson udtrykte på et møde i Dansk Samråd den 11. maj 1940. I den tid, vi nu er inde i, gælder det om at skabe nationalt sammenhold og bevare den sindens rolige styrke, som betyder så meget i hårde tider. Der var altså tale om et både og. Både sindelagskamp mod tyskheden og samarbejdspolitik. De to kan i virkeligheden ikke skilles ad. Sindelagskampen eller sindelagspolitikken skærmede af
for en videreførelse af sindelagskampen. En kamp, som blev ført på grundlag af de erfaringer, man havde indhøstet i Nordslesvig under den såkaldte ulendighedstid, altså i tiden fra 1864 til 1920. Det vil sige med masseorganisering på det kulturelle område, som bidrog til en vis disciplinering af den danske befolkning ved at lede stærke nationale følelser ind i kontrollerede baner. Dansk Samråd blev det sønderjyske centrum for samarbejdspolitikken. Formanden, redaktør Adolf Svensson, var en af samarbejdspolitikkens faste støtter. Blandt politikere sammen med venstremanden Hans Jefsen Christensen, blandt embedsmændene sammen med amtmand Refslund Thomsen fra Åbenrå Amt og amtmand Otto Dietrich Schack fra Tønder. Ingen af de her folk var tyskvenlige. Det vidste enhver, som kendte til deres fortid. At gå ind for samarbejdspolitikken, det udelukkede på ingen måde, at man samtidig var tyskfjendtlig. Slet ikke her i Sønderjylland. Der er ingen tvivl om, at sønderjyderne massivt bakkede op om den danske regering og samarbejdspolitikken. Det kan vi blandt andet se af folketingsvalget i marts 1943. Valget gav de fem partier bag samarbejdspolitikken, det vil sige Socialdemokratiet, Radikale Venstre, Venstre, Konservative og Retsforbundet, hele 91% af stemmerne. De danske nazister, som stod uforholdsmæssigt stærkt her i Sønderjylland, formentlig fordi formanden, føreren Fritz Clausen, som vi ser her ude fra Borgerup, han var formand, han var en meget vellidt person hernede i lokalområdet. Partiet Dansk Samling var det eneste parti, som stillede op i klar opposition til samarbejdspolitikken, og det parti fik kun knap 2% af stemmerne. Jeg kunne godt forestille mig, at en af de stemmer kom fra Paludan Müller, uden jeg er sikker på det. Han kunne også være konservativ, men det skulle ikke undre mig, om han var Dansk Samlingmand. Efter folketingsvalget i marts 43, der gik sindelagskampen styrket videre, men for samarbejdspolitikken, der vendte billedet snart. Det blev efterhånden klart, at tyskerne ville tabe krigen. Det viste frontudviklingen i Italien, i Nordafrika og ikke mindst på Østfronten. De tyske tilbageslag på fronterne var også stærkt medvirkende til, at det i august 43 kom til uroligheder i en række større danske provinsbyer, først og fremmest Odense, Esbjerg og Aalborg. Man skal ikke tage fejl af, at de danske myndigheder de forsøgte af al magt at inddæmme urolighederne og protesterne, der var vendt både mod den tyske besættelsesmagt, men sandelig også mod samarbejdspolitikken. Men efter at være blevet stillet over for et tysk krav om indførelse af dødsstraf for sabotage, så gav samlingsregeringen op. Den 29. august 43 valgte regeringen at trække sig. Og dermed så var den officielle samarbejdspolitik ophørt. I det sønderjyske organ Dansk Samråd var man bestemt ikke glad for bruddet den 29. august. Man havde helt set regering og rigsdag fortsætte, og dermed også samarbejdspolitikken. Venstremanden Jefsen Christensen, han udtalte på et møde i samrådet. Den 29. august gik magten fra de danske myndigheder over til kræfter, som skjuler sig. For krigens gang betyder sabotagen intet. Den 29. august er den mørkeste dag, jeg kender. Og modsat mange af sine politiske kolleger, så stod Jefsen Christensen faktisk ved sit synspunkt, også efter den 5. maj 1945. Det er vigtigt at fastslå, at selvom den officielle samarbejdspolitik ophørte den 29. august 1943, så fortsatte den faktisk bare under andre former, hvor topembedsmændene i centraladministrationen overtog politikernes rolle som forhandlingspartner i forhold til den tyske besættelsesmagt. Men der skete en kraftig beskæring af den danske stats magtudøvelse. Den 29. august 43, som jeg sagde, der overfaldt tyskerne resterne af den danske hær og den danske flåde og satte dem helt ud af spillet. Trods grænsegendarmeriets tilknytning til hæren, så blev korpset ikke antastet af tyskerne, der tilsyneladende opfattede grænsegendarmeriet som et civilt bevogtningskorps. Et korps, man endda havde haft et glimrende samarbejde med i det daglige. Så grænsegendarmeriet og politiet fortsatte deres virksomhed efter den 29. august 43, indtil den 19. september 1944, hvor også de blev sat ud af spillet af tyskerne. Grænsegendarmeriet
blev, og det var godt 300 mand, blev interneret i Frøslevlejren. Halvdelen af dem blev så den 5. oktober, altså ganske få dage efter, deporteret videre til Nøgengamme, og derfra ud til Udekommandoer, og i løbet af ganske få måneder, der døde der altså næsten en tredjedel af de her grænsegendarmer i tysk korsetlejre. Årsagen var, altså til overfaldet, var, at tyskerne ganske enkelt ikke stolede på dem i tilfælde af en allieret invasion i Danmark. Og det var samme motiv, man havde haft til at sætte hæren og flåden ud af spillet et år før. Det er meget sandsynligt, at tyskernes skepsis over for grænsegendarmeriet skyldtes oberst Paludan Müllers involvering i illegalt arbejde, og at han i den grad havde sat sig til modværge, da man forsøgte at arrestere ham. Og således var blevet et modstandssymbol ud over landet. Det har uden tvivl kompromitteret hele korpset i tyskernes øjne. Men alt tyder på i øvrigt, at den tyske bekymring var grundløs. Paludan Müller, han havde faktisk forbudt sine gendarmer at involvere sig i den civile modstandsbevægelse. Der var, som det er fremgået, ganske mange gevinster, helt indiskutable gevinster ved den såkaldte samarbejdspolitik. Til gengæld, så må man også fastslå fuldstændig krystalklart, at samarbejdspolitikken ikke bragte den allierede sejr over Nazi-Tyskland en time eller en dag nærmere. Lige fra den 9. april 1940, der havde rationalet bag regeringens politik, deres samarbejdspolitik, været at skåne land og befolkning og holde Danmark ud af krigen for enhver pris. Modstandsbevægelsens mål derimod, ja, det havde været at bringe Danmark ind i krigen på allieret side. I modstandsbevægelsen, der mente man ikke, at man så at sige kunne synge tyskerne ud af landet, altså ved alsang og den slags ting. Og det synspunkt var den kompromisløse Paludan Müller helt enig i. Den sønderjyske modstandsbevægelse var særegen derved, at den fra start til slut var domineret af folk med nationalkonservative anskuelser. I det gamle land, altså nord for Kongeåen, der spillede også kommunisterne en meget førende rolle i de første år. I Sønderjylland, der var der nationale kredse, der rørte på sig allerede fra sensommeren og efteråret 1940. Det blev sådan en slags ventesale for egentlig illegalt arbejde. Det var foreninger som Det Frie Nord og den såkaldte Åbenrå-kreds, hvor den tidligere sønderborger Hans Mørup var primus motor. De fik også etableret kontakt med andre såkaldte nationale genrejserkredse ud over Danmark. For eksempel den såkaldte Danmarkskreds, hvor jo A.P. Møller, skibsreder A.P. Møller, var aktive. Modstanden rettede man først i første omgang mod samarbejdspolitikken, som man anså for en national skændsel. Fra 1941, der gled for eksempel Åbenrå-kredsen via terrænsport og nationalt betonede arbejdslejre ind i egentlig illegalt arbejde. Og da den første Region 3, som koordinerede det illegale arbejde i Syd- og Sønderjylland, blev dannet i januar 1944, ja, der indtrådte Hans Mørup i regionsledelsen. Vi ser her Mørup i midten under en terrænsportsøvelse på Løjt. Og her arbejdede Mørup hektisk med illegale gruppedannelser og bevæbning, indtil han blev arresteret i juni 1944 i forbindelse med tyskernes første store oprulning af Region 3. Men det var ikke kun i systemstormernes rækker, der foregik gruppedannelser. Også systemtro-kræfter organiserede sig. Allerede i efteråret 1940, der udarbejdede Generalstabens efterretningstjeneste, det er det, der i dag vil svare til Forsvarets efterretningstjeneste, de udarbejdede med den kommanderende generals og forsvarsministerens godkendelse en plan for indkaldelse af en del af hærens uddannede hjemsendte mandskab til brug i, til for eksempel i situationer, hvor der var forestod en indre opløsning eller kupforsøg. Planen var oprindeligt et led i en helt almindelig vedligeholdelse af
mobiliseringsordningerne og var altså ikke i sig selv udtryk for en egentlig illegalisering af hæren. Planen fik betegnelsen P-planen. P, det var en kortelse for pålidelige, altså det skulle være pålidelige folk, og pålidelige, det vil sige, de måtte ikke være kommunister eller nazister. Da de ledende officerer i generalstabens efterretningssektion tog til Sverige efter den 29. august 43, hvor de danske militære styrker jo var blevet sat ud af spillet, så søgte de engelsk hjælp til opbygning af såkaldte militærgrupper i Danmark. Grupper, som var ledet af officerer. De her nye militærgrupper tog afsæt i de grupper, som var organiseret under P-planen. Målet med grupperne var, at de kunne gribe ind i en kaossituation i forbindelse med eller efter et tysk sammenbrud i Danmark. Grænsegendarmeriet blev også tilknyttet den her P-plan, og deres opgave ville primært være at udføre grænsebevogtning i sådan en kaossituation. Den tanke, som lå til grund for P-planen i 1944, nemlig at man helst skulle slippe af med tyskerne så lempeligt som muligt, var ikke efter alles hoved, og bestemt heller ikke efter Paludan Müllers hoved. For den tanke forudsatte jo et vist samarbejde med tyskerne, en fortsættelse af samarbejdspolitikken, som han ikke kunne acceptere. Paludan Müller, han frygtede også indblanding fra den sønderjyske politiadjudant, amtmand K. Reflund Thomsen fra Åbenrå, og der måtte mange forhandlinger til, før Paludan Müller, og jeg citerer, erklærede sig under alle omstændigheder villig til at efterkomme enhver ordre, som direkte eller indirekte stammede fra en dansk hærledelse. Det kostede virkelig mange forhandlinger. Vi ser Reflund Thomsen her. Tyskerne kendte faktisk TP-planens eksistens både før og efter den 29. august 43. I begyndelsen havde de ikke haft nogen indvendinger mod den her P-plan. De mente ikke, at den var direkte vendt mod Tyskland. Men i 1944, der anså de den for farlig, simpelthen fordi de konstaterede, at P-ordningen i stigende grad optog samarbejde med de illegale grupperinger, som var under dannelse i Danmark i tæt koordination med England. Og tyskernes vurdering var, at grupperne hurtigt kunne omstilles til egentlig partisanvirksomhed. Så derfor, og fordi en del af de ledende folk i P-planen jo havde forbindelse til den illegale danske efterretningstjeneste, som leverede oplysninger til englænderne, så iværksatte man den såkaldte politimesteraktion den 26. maj 1944. Den her aktion ramte en række ledende politifolk i hele Jylland og en række officerer. Mest dramatisk forløb aktionen i Gråsten. Paludan Müller, han holdt ord. Han ville ikke lade sig tage levende. Og hvis vi lige slår en krølle på den her P-plan, så blev den reelt opløst efter politimesteraktionen. Men mange af de folk, som var omfattet af den her P-plan, de blev så at sige anderswo engageret. En del i de militære grupper eller ventegrupper, som blev organiseret primært under hærens illegale generalstab, det der blev kaldt for den lille generalstab, og andre kom i sabotagearbejde. Det er det hele taget karakteristisk for den danske modstandsbevægelse, også for den i Region 3, at efter sommeren efteråret 1944, der var mange af pionererne i modstandsbevægelsen, den civile modstandsbevægelsen, de var simpelthen brugt op. Det var folk på de politiske yderfløje. De var langt hen ad vejen arresteret, dræbt eller flygtet til Sverige. Nu var det officererne i den danske hær, der indtog nøglepositionerne i den illegale undergrundshær. Også her i Sønderjylland. Og med officerernes professionalisme, så fulgte også deres loyalitet over for det etablerede politiske system. Det var jo tjenestemænd. Og derfor så var modstandsbevægelsen ved krigens slutning, altså ved den tyske kapitulation, politisk en langt bredere bevægelse end i de tidlige pionerår. I Region 3, og dermed også i Sønderjylland, der havde den illegale organisation Ringen stor indflydelse. En organisation, som havde holdt nu fast meget tætte forbindelser til Socialdemokratiet. Vi ser her lederne af Region 3,
kaptajn Åge Holland Christensen, hvor han taler på Skamlingen efter befrielsen. Numerisk, der var modstandsbevægelsen også vokset ikke så lidt. I november 1944, der talte medlemmerne af den underjordiske hær i Sønderland 534 personer. I maj 45, altså ganske få måneder efter, et halvt år efter, der talte den 2.445, altså en stigning på ca. 2.000 personer i løbet af et halvt år. Nu om dage, der taler vi jo meget om konflikten mellem på den ene side samarbejdspolitikken, som under tiden nærmest jo fremstilles som en tysk-venlig politik, og så på den anden side modstanden. Men for samtiden, der tror jeg slet ikke, den konflikt stod så klart. Jeg tror, der var ganske mange, der tillod sig den luksus at sympatisere med begge sider. Hvor uforståeligt det end må forekomme for os i dag. For ganske mange, der skete der også en glidende overgang fra den legale modstand, altså sindelagskamp, den nationale kamp, til den egentlige illegale modstand. Eller en glidende overgang fra sympati for den legale modstand til sympati også for den væbnede modstandsbevægelse. Og derfor så tror jeg, at det faktisk har noget for sig, ganske meget endda, når en meget stor del af befolkningen efter krigen følte sig i samklang med modstandsbevægelsen, eller frihedsbevægelsen, som man nu som regel betegnede den. Det her begreb frihedsbevægelsen var langt mere inkluderende og omfattende end modstandsbevægelsen. Stort set alle kunne jo føle sig med. De eneste, der var direkte ekskluderet, det var de personer, som havde samarbejdet utilbørligt med besættelsesmagten, militært, kulturelt, politisk og økonomisk. Der var mange af dem, de endte for det sydlige Danmarks eller sydlige Jyllands vedkommende ude i Forhuslejren, som Frøslevlejren blev omdøbt til efter befrielsen. Der blev den internerings- og straffelejr for landsviger. Her ser vi sådan en appel i Forhuslejren i maj eller juni 45. Glidningen fra den legale til den illegale modstand skyldtes, tror jeg, flere faktorer. For det første, og det er helt fundamentalt, den militære udvikling på fronterne, som jo ikke var videre gunstige for Tyskland. For det andet, at det med tiden overhovedet blev muligt at udføre væbnet modstand. Modstandsbevægelsen var jo ikke noget, man gik hen og meldte sig ind i. Det var jo ikke sådan en klub, hvor man kunne få et medlemskort. Der skulle først opbygges en organisation, skaffes våben og sprængstoffer, som mestendels kom fra England. Og for det tredje, folk skulle motiveres, for eksempel ved eksemplets kraft. Og her er der ingen tvivl om, at Paludan Müllers heroiske kamp den 26. maj 1944 var stærkt ansporende for mange. Enten til sympati for den væbnede modstand, eller til selv direkte og involvere sig. Tak. ...70-året for Danmarks befrielse bliver markeret blandt andet med et friluftsspil om krigshelten oberst Paludan Müller i Gråsten. Han var grænsegendarmernes chef, og han omkom i forbindelse med hans kamp mod tyskerne den 26. maj 1944. Teaterstykket får navnet Obersten og instrueres af Niels Damkjær. Og Niels Damkjær, han har på Gråsten Bibliotek fortalt om, hvordan han genskaber den dramatik, der var forbundet med, at Paludan Müller omkom i kampen. Der er kun én stue, og så er der en mulighed for kælder, og så er der en mulighed for noget, der foregår på øverste etage. Og så er der en dør, som man kan sparke ind. Sådan dog. Og så kan Paludan skyde den gestapomand, som har sparket døren ind. Bang. Men på begge sider ligger der så et andre scener, hvor noget foregår i København, hvor gestapochefen han lytter med. Noget foregår i Gråsten på gaden. Noget foregår i Åbenrå. Noget foregår på Flensborg Avis i Flensborg. Det hele starter så med det, at der kommer soldater, ombringer huset, afspærrer gaden, og så kan de her elegant klædte gestapofolk så banke på døren, og
Nå, han vil ikke låse op. Nej, han åbner først klokken 10. Ja. Hvad? Og så er man virkelig ved point of no return. Der kan man ikke rulle tilbage. Man kan ikke sige, at det er ikke helt eller sådan noget. Der er det gået i gang. Det er en historie, som er næsten skæbne bestemt. Det er det lille teater i Gråsten, som opfører stykket i juni i år. Og det er teaters hidtil største satsning. Det er jo noget helt unikt for Gråsten, at vi har Paludan Mylle hernede. Og vi har 70 år, og vi har 75 års jubilæum for endeligvis starten på krigen og afslutningen på krigen. Historien om Paludan Mylle er selvfølgelig kendt af alle og enhver, vil jeg næsten sige, i Gråsten. For vi har jo vores mindemur, og så lang tid er det jo heller ikke siden. Og det er nok også kendt i meget hvide kredse i syd for Kongeåen og i store dele af Jylland. Selvfølgelig er det jo ikke kendt som 1864, da vi lige har været igennem. Det siger sig selv. Men det er en virkelig kendt historie om en markant skikkelse, en markant mand, der stod ved sin mening og mod. Som også Kaj Munk gjorde. Også Kaj Munk, det er jo to alen ud af et stykke i den retning, kan vi sige, at de måtte dø begge to på grund af deres meninger under krigen. I får gæster, cirka 1500 regner du med, og derudover så får I også kongelige besøg. Vi får også kongelige besøg, at vi har været så heldige, at hoffet har sendt en skrivelse til os i dag, at hendes kongelige højhed, prinsesse Benedikte, ønsker at overvære forestillingen til premieren, og det er vi utrolig stolte over. Stykket er skrevet af forfatteren Kaj Nissen, som har haft tæt kontakt med de overlevende og deres pårørende fra 1944, og han har skrevet stykket som et meget autentisk historisk drama. Jeg kendte noget til historien, også fordi min kone er her fra Gråsten, og jeg vidste, hvad historien gik ud på i store træk, men det var først, da jeg begyndte sådan for alvor at læse mig ind på det, at jeg fandt ud af, hvad den egentlig indebar, den her historie. Jeg kendte den i forvejen. Og jeg havde faktisk tænkt på det. Den skulle man gå i gang med. Og så blev det til noget. Ikke? I den proces, der var der to personer, der især hjalp dig. Hvem var de? Det har været Dagny, og det har været Holger Jacobsen. Det er Dagny Paludan Møller, som er datter af obersten, og hun bor stadigvæk, altså hun lever, og hun bor i Hellerup, og har været fantastisk at snakke med. Hun husker forkert på nogle bestemte punkter, men det har jeg kunne berigtige. Og vi har et fantastisk godt samarbejde. Nu tager jeg over til hende igen og fortæller, hvor langt vi er nået og sådan noget. Og vi har virkelig haft et godt samarbejde. Holger Jacobsen er Henny Holms enkemand. Og Henny Holm var husassistent i huset. Han havde kun været der ganske kort tid, 3 uger eller sådan noget. Og var der den morgen, da det gik galt. Og hun har haft nogle frygtelige traumer. Og ham har jeg så fået den historie om, hvordan de træffede hinanden. Allerede nu har teaterstykket om den sønderjyske krigshelt ført til, at en af de få bøger om Paludan Møller er den mest efterspurgte bog på bibliotekerne i Sønderborg Kommune. Ventetiden er et par år på at få lov til at låne bogen. Den har også inspireret den tidligere borgmester i Gråsten til at tage initiativet til at markere Paludan Møllers kamp og skæbne med et teaterstykke. Kun det her ikke være en god historie, eventuelt film, eventuelt teater omkring netop Paludan Møller. Og der startede mit tankesæt, og så er det nu blevet til det, at vi snart står til premiere på det. Ja, men jeg har lige stået op, der er 22 eksemplarer af den i hele Danmark. Og det er kun hos os, den er så efterspurgt. På nuværende tidspunkt? Ja, på nuværende tidspunkt. Det er ikke en, man render på hver dag. Ej, det er det godt nok. Og hvis vi render på den, så køber vi den. Ja. Og biblioteket gør mere end det. I har en udstilling, og I har yderligere foredrag. Ja. Om Paludan Møller. Det har vi, ja. For at hænge det sammen. Fordi det, som jeg lige snakkede med en om, når man på den måde levende gør en historie, der er foregået i en bestemt by, så giver man også folk historien. Og så får de en samhørighed omkring det, der er sket i området. Og så får vi en fælles identitet. Så man siger, at det her, det er Gråsten. Ja. Og hvad tror du, at reaktionen på det bliver? Jeg har ingen idé om det.
ingen idé om. Jeg håber, at de tager imod det. Altså, at publikum i den her by, mest i den her by, ikke? Der kommer sikkert nogen andre også, men at den her by ligesom tager imod det og siger, jamen det er vores historie. Det er en del af vores historie. Og den vil vi godt opleve. Men det er gætteri.